Holbæk Teater har udsendt deres sæsonprogram, og der er rigtig, rigtig mange tilbud. Og de har både forestillinger, de selv har lavet, nogle andre teater rundt omkring i Danmark har lavet, og så har de salonger. Deres årskort, det gælder til alle forestillinger. Vi har en snak med Brian om, hvor aktive de to gutter er, nemlig Christoffer og Brian. Og jeg kan prale af, at jeg vist nok er verdens eneste, der har et VIP-guld årskort. Ikke engang Holbæks borgmester har et VIP-guld årskort, selvom det er ham, der betaler rigtig mange penge. Brian, I er helt vildt optaget af en forestilling, der er her i oktober måned. Blues and Burgers. Er det så nogle musikorkester, der kommer og serverer burger? Ja, nej, det er nu ikke musikerne, der serverer burger. Men jeg vil lige sige, det er ikke en forestilling. Det er udsprunget af, at vi har salonger kun for kvinder, vi har seniorsalonger. Så man kunne lave nogle salonger for mænd også, hvor de ligesom kan få en hyggeligere og god oplevelse i teatret. Men vi har jo så prøvet nogle år at lave forskellige salonger for mænd med mindre held. Altså det lettede aldrig rigtigt. Der var der 40-50 stykker hver gang, ikke? Altså, det lettede aldrig rigtigt. Og så pludselig så kan jeg sad vi og snakkede om, hvad er det egentlig, at mænd, hvis de skal ud og have en oplevelse sådan en aften, hvad er det så, de vil have? Hvad er det, der skal til, for at de ligesom gider at købe en billet? Hvad tænder de på? De tænder på at være sammen i små grupper. Og det gider de kun organisere, hvis det, de skal opleve, ikke kræver for meget af dem. At de ikke sådan skal sidde og forholde sig til det i 100 år, men at de, mens det pågår, at de så kan sidde og sludre lidt sammen. Og så vil de gerne drikke nogle øl, og den mad, vi så har puttet ind i arrangementet, det er så burgers, fordi det kan man forstå. Man kan holde om det med en hånd, og så har jeg fadøl i den anden hånd, og så kører det. Og så leverer vi simpelthen indholdet, det er bluesmusik. Og det er bluesmusik hver gang, men det er et nyt band, nyt orkester hver gang, så det er bluesmusik på forskellige måder de fire gange. Og så er det nogle orkestre, som også altid har en god historie, eller en god anekdote, eller ligesom kan noget. Sidste sæson havde vi blandt andet til slut det besøg af Søren Rislund, som jo fortalte rigtig mange historier. Og der bliver det sådan lidt, der binder det lidt ind til teateret, ikke? Den gode historie. Man får lidt ekstra med hjem. Det er jo meget skægt, fordi musikere, kunstnere, skuespillere og alle mulige, de har jo en skæg historie. De står grav alvorligt på scenen der, og bagefter så skraldgriner folk af dem. Ja, så det alle musikere, det er rigtigt, alle artister og musikere har nogle historier, nogle anekdoter, de kan fortælle, og dem deler de også ud af her. Vil det sige, at I sidder og har en samtale, en snak med kunstnerne her? Nej, de står selv for den del af det. Det gør de. Det er som en koncert. Og man sidder ned ved lange borde på bænke og drikker øl og spiser burger og hører musik og hygger sig. Der er god stemning. Og konen kommer og henter dem? Konen kommer og henter dem. Ligesom til champagnesalongerne, hvor mændene holder i kø ude foran og henter konerne. Ja. Hvornår startede det? Altså, vi fandt på det her, altså hvornår det starter i år, i den her sæson. Det gør det, nu kigger jeg ned her, for jeg kan ikke huske alle datoer i hovedet. Men det gør det den 28. oktober, og det er alle dage kl. 19. Jeres program, teaterprogram, det bliver større og større, og mere og mere omfattende, og mere og mere spændende. Nu er det sendt ud til, hvor mange husstande? Ja, det ved jeg faktisk ikke, men altså, det er jo hele Holbæk Kommune. Og så oppe i Odsherred har vi også sendt det lidt ud, for der er jo en efterspørgsel på det deroppe. Og vi sender det jo også til alle de mennesker, som skriver til os og ringer til os og siger, kan I ikke sende et program? Så sender vi det selvfølgelig ud. Men det er mange. Og Fair Play er med i programmet, var det også sidste år. Hvordan er samarbejdet på den måde? Jamen, det er fantastisk godt med Fair Play. Vi samarbejder om utrolig mange ting. Det mest synlige er selvfølgelig det her sæsonprogram, hvor man på den ene side bladrer op i Fairplays program, og på den anden side bladrer op i Holbæk Teaters program. Og vi er jo en samarbejdspartner mere i programmet, og det er Holbæk Musik- og Teaterforening,
som er en gruppe af frivillige mennesker, som jo så i deres fritid er teaternørder, altså elsker citater. Og, og de har nogle penge om året til at kan udvælge nogle forestillinger, som skal komme hertil. Og det sørger de for. Så det kan man sige, det er meget sådan, det er jo virkelig en borgerstyret, hvad der skal spille på Holbæk Teater på den måde. Man kan jo komme til deres generalforsamling og melde sig ind i, altså deltage og være med i arbejdet med at udvælge forestillinger, der skal spille her. Det er cirka 7-12 forestillinger om året, som de køber. Og det kan man også se i programmet. Der kan man se, der er sådan en lille logo med en harpe og nogle teatermasker, når det er dem, der har udvalgt forestillingen. Ellers kan man ikke på den måde se det. Men altså, vi er tre samarbejdspartnere i programmet. Og med hensyn til Teateret Fairplay, som er det andet professionelle teater her i byen, som jo primært arbejder med børne- og ungdomsteater, men de har også masser af andre arrangementer for voksne over i deres hyggelige hus, som ligger over på Borgsvej. Så samarbejder vi om det her, som er meget tydeligt, men vi samarbejder også om Holbæk Drama College, hvor vi arbejder rigtig tæt sammen. Og hver gang der er en festival her i byen eller noget andet arrangement, hvor teaterne ligesom bliver spurgt, om ikke vi vil være med, så arbejder vi også tit sammen der, det kan være noget show, vi laver, eller noget forestilling, eller noget åbning, eller et eller andet. Så arbejder vi rigtig tæt sammen. Vi har et rigtig, rigtig godt forhold. I har noget, der hedder et årskort, som koster rigtig, rigtig mange penge. Og hvis det er, at man bruger det rigtigt, så kan man komme ud og se en forestilling for under 60 kroner, som normalt koster 290 kroner. Det er rigtigt. Jeg prøver lige at se, om jeg kunne finde siden her. Jamen, det er billigt. Altså, jo flere gange man bruger det, jo billigere bliver det. Det koster, det var fordi, jeg ville have prisen. Rigtigt, så det står her. Står det ikke her? 11,95. 1.195 kroner. Til gengæld, så kan du komme og se alt vores teater. Altså, alt det, der kan betegnes fra staten som scenekunst. Der kan man bruge det. Ja. Og det, der er nogen, der gør her, at de siger, skal vi se den, skal vi ikke se den? Vi skal se den, fordi det koster kun 60 kroner, og vi kommer ud for en oplevelse. Ikke? Og de bliver overrasket over den høje standard, forestillingen har, selvom det er bare et lille lokalt teater. Og nu siger du, at det koster kun 60 kroner, men det skal man jo ikke tage stilling til, når man sidder og overvejer, at man skal ind, for man har jo betalt. Man har jo betalt årskortet på forhånd. Og så går sæsonen i gang, og så er det jo bare kommet. Du kan bare dukke op. Man kan jo også bare dukke op. Man behøver jo ikke bestille en billet på forhånd. Det er dejligt, når man gør det. Og hvis man har bestilt den på forhånd, så er det skønt, hvis man så ikke kan komme alligevel, at man så lige melder afbud, fordi så kan vi jo sælge den til nogle andre. Men man kan også tage chancen. Hvis man bor her i byen, kan man jo bare tage chancen og komme forbi. Så vi går lige ned forbi og ser, om der skulle være en plads. Så kan man komme ind og se den. Og årskortet, det dækker jo... Det dækker dels vores forestillinger, altså Holbæk Teaters forestillinger, både dem vi selv producerer og dem vi køber, som kommer forbi en enkelt dag. Men det gælder også Holbæk Musik og Teater forestillings, Holbæk Musik og Teater Forenings forestillinger. Så meget lange ord, vi har kørende. Så det gælder de to, så det er jo ret mange forestillinger, det dur til. Ja. Og når man sidder og bestiller de der billetter, så dukker der et... Noget lokkemad op. Det gør der. For der er jo tilkøb. Du tænker på mad. Man kan nemlig spise og nyde noget mad fra Suri. Vores teatercafé by Suri. Vil være her til stede i huset fra første forestilling, vi åbner her i næste uge. Og så kan man købe noget. Det vil være noget tapas. Er den lidt lettere. Altså, man får ikke 7 retter, men sådan i den lidt lettere genre. Men stadigvæk, så man kan blive med. Og nogle af de forestillinger, det er nogle, som I selv har produceret, og nogle, som I som meget seriøst og alvorligt, som I har produceret sidste år, og som har været rundt i landet, og som nu bliver gentaget, fordi det har været en kæmpe succes. Du tænker på Ultimatum, ja. Som er vores, det vi kalder en teaterdokumentar, fordi de ikke er skuespillere. Der står på scenen, det er nogle mennesker, som har haft en livsførelse, som de har vendt om, og nu fortæller de om det forløb.
Og man kan, og det er, handler om en eks-misbruger, og han har så hans datter med på scenen, og de fortæller om, hvordan deres liv var, da han var misbruger af alkohol og stoffer. Men noget af det, som rammer mig hver gang, jeg ser den, og nu har jeg set den mange gange efterhånden, det er, at den tilgivelse, som hun giver ham i forestillingen, eller dokumentaren, den er jo, den er nu. Altså, den er jo hver gang, vi ser den sådan nu. Fordi det er jo bare, at han får et tilbagefald, så er vi jo tilbage, hvor vi startede fra begyndelsen. Så det er en meget, meget, meget stærk oplevelse. Og den er ude at spille i dag, og den skal spille i morgen i Jylland igen. De turnerer virkelig meget rundt. Der er et stort behov for den forestilling også. Vi har rigtig mange tilkendegivelser efter de har spillet rundt omkring, på at folk altså simpelthen går i behandling. Brian, I skuespiller, I har en kæmpe uddannelse bag jer mange år og så videre og så videre. I ved, I hver aften skal på scenen, og jo mere I skal, jo glæder er I. Men hvad med sådan to mennesker, som er ganske almindelige danskere, der skal på scenen om eftermiddagen, fordi det er en institution, om aftenen på teater. Hvordan klarer sådan nogle ganske almindelige mennesker sig? Altså, de har jo lidt cirkushest i sig. Altså, de kan godt lide at fortælle den. Altså, de kan godt lide at være ude og gøre den forskel også, som det er for folk, der ser den. Men det er rigtigt, at i starten, da vi var ude med Ultimatum, der satte vi også nogle begrænsninger på, hvor mange i gange i træk, at de kunne præstere det. Men efterhånden, så har de sat kadencen en lille smule op og kan mere. Men altså, de holder nogle pauser ind imellem. Og det er egentlig ikke fordi, at de har svært ved at stå på scenen. Altså, det er simpelthen fordi, at de gennemlever det hver gang. Ja. Det er ikke noget, de spiller. Altså, det er virkelighed. Brian, Christoffer og dig, I har instrueret de her ganske almindelige mennesker, og der er nogle virksomheder, der har haft jer ude for at servicere folk, fortælle folk, hvordan de skal agere over for kunder, over for kollegaer osv. Så videre, så videre. Og det er jo efter, at I er begyndt på at instruere sådan nogle almindelige mennesker, at virksomheden hiver fat i jer. Ja, altså vi hjælper gerne folk med at komme ud over scenekanten, eller ud og hen over disken, eller hvad det nu kan være. Ikke? Det man kan sige, vi som skuespillere ved noget om, og i scenesættere, det er, altså, hvordan relationer mellem mennesker, ligesom set udefra, hvordan det egentlig fungerer. Sådan generelt set. Ikke? Og det kan vi jo arbejde lidt med, og så kan vi selvfølgelig, så ved vi noget om, altså skal du tale højere, tale lavere, eller der er også noget med, hvordan man har bygget sit, hvis man skal holde et oplæg som forretningsmand eller politiker, der skal holde en valgtale, jamen, hvor det smarter begynden, hvor det smarter enden, hvor får vi folk med, hvornår skal vi tale til følelserne, hvornår skal vi tale til intellektet, og ja, alle de her ting, dem ved vi jo noget om. Så det er rigtigt, det har vi været ude og lave en masse ting, men noget af det, vi faktisk også er ude og lave rigtig meget, det er også det her med at det udtryk, der hedder tænke ud af boksen, det er mere, at man ligesom prøver at gå et andet sted hen, altså skubbe sig selv ud i en eller anden udviklingszone, så man ikke hele tiden er inde i den der tryghedszone, hvor man bare gør, som man plejer. Og der har vi arbejdet med pædagoger og med skolelærer og alle mulige mennesker. Politikere, ja. Men det, der er vel det, ideen med det, det er, at når man kommer ind et eller andet sted, så skal man ikke sidde og læse sms'er, så skal man simpelthen være aktiv og rejse og sige goddag og velkommen, og så et kæmpe smil. Ja, altså når man kommer ind på scenen, tænker du? Nej, jeg tænker på, at man kommer ud i virksomhederne, i stedet for at man sidder der og skal møgsure ud, når der kommer kunder. Ja, det er rigtigt. Altså man må op og være på og være i det jeg kalder du-stilling. Ud i du-stilling. Vær på, og så kan man jo slappe af senere. Men det er rigtigt, der er jo så meget i verden, der nu tager vores fokus. Vi tror jo alle sammen, at vi kan multitaske. Jeg har aldrig troet på multitasking. Jeg tror simpelthen ikke på det. Du bliver nødt til at være fokuseret her. Altså, bare hvis du spørger mig om en dato, hvornår kommer den og den spiller, og jeg ikke kan huske det, og jeg kigger ned, så er der jo allerede
røget. Vores kontakt er jo røget, og nu sker der noget andet og sådan noget. Undskyld, hvad sagde du? Ja, det er det. Og selvom folk, de godt synes, at de kan sidde og lige kigge lidt på telefonen og sådan noget, det, jamen, altså, uanset om de godt kan, så støjer det. Og det, vi gerne vil slå et slag for her i den her verden, det er, at man er fokuseret, og man er til stede og på det, som vi laver. Så må vi lave noget andet bagefter. Eller også må man sige, nu holder vi en pause, hvor vi alle sammen kan kigge på vores telefoner. Brian, hvad er TV Vestsjællands største værdi? TV Vestsjællands største værdi, det er, at TV Vestsjælland gider at bruge sin tid på at komme rundt og snakke med sådan nogen som mig. Og I gider at bruge så meget tid, som I gør. I er nok det medie, som jeg har snakket med igennem alle mine år, hvor jeg får længst taletid. Jeg får lov til at tale ud, får lov til at snakke færdig. Og det er rigtigt. Så. Ah, det er gas. Da Holbæk Teater startede, der startede de med guldkort, og siden har de kaldt det årskort, og det har jeg joket lidt med, og fordi nu kalder de det årskort. Jeg synes, det var meget hyggeligt med guldkort. Nu skal vi hen og have fat i Shaking. Shaking, det er en dansk toporkester med noget twist. De har udgivet en EP, et album og tre singler. Den seneste single, de har lavet, hedder Mine Kære Børn. Og den har allerede på nuværende tidspunkt flere førstepladser i Tyskland på nogle hitlister dernede. Al musikken, som Shaking laver, det ligger på de forskellige nettjenester ude omkring, ude i rummet og på nettet og sådan noget. Og der kan man downloade det. Men selvfølgelig kan man også købe CD'erne her i aften. Mine damer og herrer, vi siger velkommen til Shaking. I en verden fyldt med glæde og med sover, er der ting, der gør, at verden føles rar. Det er de små ting, der fylder hele hjertet og gør, at jeg kan sige tak som lykkelig far. Når jeg stille midt om natten sidder ene og tænker ingenting, i livet gik mig godt. Og når en tår presser på i øjekrogen, er der ting, der gør, at alting ender flot. Mine kære børn, jeg siger tak, fordi I er her. Pas så altid kærligt på, jeg har det godt. Selvom vi har et liv at leve, altid har så travlt, er I her for mig, det synes jeg er flot.
livet starter smukt, og jeg har gode minder. Der var mange ting, der lyste op så smukt. Der har også været elskelige kvinder. Men nu er drømmen om en kone endelig slugt. Mine kære børn, jeg siger tak, fordi I er her. Passer altid kærligt på, jeg har det godt. Selvom I har et liv at leve, altid har så travlt, er I her for mig. Det synes jeg er flot. Mine kære børn, jeg siger tak, fordi I er her. Så altid kærligt på, jeg har det godt. Selvom I har et liv at leve, altid har så travlt, er I her for mig. Det synes jeg er flot. Det siger vi selvfølgelig tak for. Ja, så skal vi hen og have fat i Vibe Laut. Vibe, hun startede i 80'erne med at lave lidt revy, men som årene gik, så var det den brede underholdning, som efterhånden overtog. I dag er Vibe nok mest kendt inden for dansstop-genren, men udover dansstop, der laver Vibe også nogle musikalske foredrag, for eksempel om Grete Ingemann eller Edith Piaf. Vibe, hun tager også, som vi har set før, ud som syngepige, og kan tilbyde alt muligt godt blandet popmusik også. Mine damer og herrer, tag godt imod Vibe Laut. Tusind tak. Vi skal have en lille forsang. Samme gør jeg. Nu er der endelig et forår på vej. Alt springer ud, og du springer ind. Ind i mit hjerte, mit sind. Jeg fyldes af lykke, så jeg ved ikke hvad. Er det dig eller for? Så lykke, så jeg ved ikke hvad. Er det dig eller for, der gør mig så glad? Fuglene fløjter, og det samme gør jeg. Fløjter af fryd, når jeg tænker på dig. Du har så travlt, du fløjter afsted. Men det er jeg lige glad med. Jeg føler så lykke, så jeg ved ikke hvad. Er det dig eller for, der gør mig så glad? Så jeg ved ikke hvad. Er det dig eller for, der gør mig så glad? Thank you.
besværmer, det samme gør jeg. Hvem kan lade være at sværme for dig? Jeg fik et par styk, så stak det i mig. Intet i verden kan stikke dig. Jeg fylder så lykke, så jeg ved ikke hvad. Er det dig eller for, der gør mig så glad? Jeg fylder så lykke, og ved du nu hvad? Det er jo dig, der er det for. Dig, der er det for. Dig, der er det for, der gør mig så glad. Fest uden Johnny Reimer. Han kommer ind ad døren her, mine damer og herrer. God gamle Johnny Reimer. Se ikke en fest, vi har haft nu i dag. Åh, ja, åh, ja, åh. Klokken er fem, før vores gæster vår hjem. De synger åh, ja, åh, ja, åh. Og klørte lamper. Se ikke en fest, vi har haft du i dag. Oh ja, oh ja, oh. Popperne spang, og alle festede sig. Parade og jul. Løn er død lang. Så der med hænderne alle sammen. Da på ved siden af kom til vores dør, sagde må vi få natteru. Jeg sagde, kom ind i to. De sang i kor, da vi skulle gå. Vi havde bøvman og pyjamas på. Og klørte lamper, se ikke en fest. Vi har haft nu i dag. Åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh, oh. Klokken er fem, før vores gæster går hjem. De synger åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh, oh. Og klørte lamper, se ikke en fest. Vi har haft nu i dag. Åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh, oh. Propperne. Og alle festede sig, har der været julen af den lang. Ja da, mine damer og herrer, endnu en gang. Tusind tak for en hyggelig dag. Vi har kun at sige, forhåbentlig på gensyn. En anden god gang. Kan I nu have det godt på gensyn. La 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 la. Hele koret, det er. Se ikke en fest, vi har haft nu i nat. Åh, ja, åh, ja, åh. Klokken er fem, før vores gæster går hjem. De synger åh, ja, åh. Ba-da-ba-ba-ba-da-ba-da-ba-da. Se ikke en fest, vi har haft nu i nat. Åh, ja, åh, ja, åh. Popperne sprang, og alle festede sig. Har der var jo vennanden. Har vi glemt jo den her fætter med politiet? Fætter politiet. Og politiet kom, og det synes vigtigt om. Det fester Amersia, og der var ikke kubler. Der tre betjente stod og sang på vores terrasse. Og så er det jeres tur, vi siger. Se et fest, vi har haft nu i dag. Åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh, oh. Klokken er fem, før vores gæster går hjem. De synger åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh. Oh. Se ikke fest, vi har haft nu i dag. Åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh. Oh. Propperne sprang, og alle festede sig. Har der var jo bønadølag. Godnat, og sov godt.